God aften. Så hedebølgen slut for nu. Det var da dejligt. Det er jeg glad for at se. Men lad os lige komme frem til morgen. Det er stadigvæk, varmt. Så lort. Yes, der er stadig 30 grader i stuen, så det mærker jeg altså ikke så meget til nu. Det kommer nok til at gå et par dage. Lidt den varme ude. Yes, beklager, der er lidt mørkt i min lejlighed, men jeg er træt af varme og sådan. Jeg forsøger at gå i seng. Det er så dag 176. Dag 176. Efter huset er evideret omkring. Og hvad er nogle modbydelige medicinbomber, der mangler i går. Aftes på nogle ejendomme i Kharkiv, anden største by. Yes, men der var også et møde, ham, chefen fra formanden for FN, Antonio Guterres, FN's generalsekretær, han har været i Kiev og mødt den ukrainske præsident Zelensky, sammen med den tyrkiske præsident Recep Tayyip Erdogan. Der har været møde der. Ellers har der været nogle modbydelige bombardementer af nogle ejendomme, civile ejendomme i går. Ødelæggelser af Kharkiv efter et voldsomt missilangreb. Ukraines næststørste by, Kharkiv, har været under voldsom beskydning i nat og i de tidlige morgentimer. Mindst 7 mennesker meldt dræbt efter et missilangreb ramte byen i aftes. Det er altså civil ejendom. Der står 2 kvinder, der står omfavner hinanden. Det var deres familiemedlemmer, der er døde og sådan. Et lejlighedsblok, som er bombet. Det er i hvert fald ikke noget militært mål. Det er sådan noget at gøre russerne. Jeg har ikke lyst til at filme det til YouTube. Så men sådan nogle ting, det har jo foregået hver dag i halvt år nu, så derfor er der også kæmpe stor had. Kæmpe stor had fra Ukraines mod Rusland. De er jo så blevet nærmest af dødsfjender. Det er jo derfor, jeg nærmest forstår, at mange af de ukrainske mænd, de vil så nærmest kæmpe til døden. De er jo så ligeglade nu, at de vil simpelthen bare kæmpe til sidste mand for at få russerne ud af de besatte områder. Der er noget med at familier til militærpersonal på den der besatte Krimhalvø, besat 10 år siden, de er ved at forlade Krim. Fordi Ukraine vil gerne befri Krimhalvøen, det siger, der kommer nok en masse bombardementer dernede også. Som også vil ramme civile dernede, så derfor så flytter de deres kvinder og børn væk fra Krim. Det gør russerne, altså de russiske, dem der er besat. Ligesom de ukrainske kvinder og børn er flygtet fra Ukraine, sådan at de kan få plads til at kæmpe mod russerne, sådan at der ikke er for mange civile til stede der. Så det der krig kommer til at fortsætte mange år nu. Og så længe lande her i Europa, de vil give dem 10.000 vis af milliarder, så for længe fortsætter de krig. Og når pengene tørrer sådan lidt ud, jamen så fortsætter de nok krigen nu, så bliver det bare med Kalashnikov, de der AK-47 og artillerikanoner og sådan noget. Altså man kan også godt føre krig billigt, det gør det med de der AK-47, Kalashnikov, våben, ligesom oprørssoldater, de har sådan noget, så masser af ammunition. Og granater, håndgranater og sådan noget. Og sprængstof og sådan noget, de kan lave sådan nogle sabotageaktioner og sådan nogle ting. Så det kan jo foregå mange næste årtier. Jeg tror, det vil fortsætte indtil de har befriet krigsforbejdet, om de kan gøre det. Og man kan befri sådan en halvø fra verdens største supermagt.
verdens anden største supermagt. Det ved jeg, tvivler jeg på, man kan. Men ellers er der ikke noget kæmpe breaking på forsiden Danmarks Radio, i hvert fald angående Ukraine. Hedebølgen er over. Ikke noget sådan angående Ukraine. Det er jo så dag 176 i dag. Yes, men jeg har siddet nu over en uge i sådan en 30 grader varm lejlighed, så jeg er sådan lidt hårdt ramt af varme. Så jeg vil bare lave en video i morgen, men jeg tror stadig ikke, der bliver meget varmt her de næste mange dage. Jeg har noget varmt nok, altså min lejlighed er jo kogende varmt, så flere dage at køle ned, ja. Så altså 30 grader nu med lejlighed. Så det bliver en ekstrem meget, meget varm nat, 28 grader nat. Så kommer ikke til at falde, falder måske 2 grader eller sådan. Så det bliver en varm nat, og morgen sikkert også en lummer dag. Lummer, trykkende, uvær og alt muligt dårligt vejr, så nok hellere vente på lørdag, skulle vi. Og søndag, mandag, der bliver vejret måske lige lidt mere stabilt. Jeg tror dog, varmen vender tilbage igen. Men jeg vil lave en video i morgen.